Dag med dig. Ja, eller god aften, skulle jeg måske hellere sige. Ja, det er dig, jeg taler til, fordi du gerne vil høre, hvad jeg har at fortælle dig. Forresten, jeg tager nok ikke helt fejl, når jeg gætter på, at du er en sød pige eller en sød dreng, vel? Inden du hører den historie, jeg vil fortælle dig, skal jeg lige spørge dig om noget. Det er vigtigt, at du svarer mig ærligt, og jeg skal nok lade være med at sige det til nogen. Men du er ikke altid lige sød, vel? Nogle gange så er du sur og ikke særlig rar ved andre. Er det ikke rigtigt? Nogle gange så er dine forældre vrede på dig, og læreren i skolen skælder dig ud, ikke? Og du ved egentlig godt, at det måske er din egen skyld. Andre gange så er dine forældre glade for dig, og læreren roser dig. Det kender du sikkert også. Nogle gange er vi mennesker søde, og andre gange er vi ikke særlig søde. Sådan har jeg det også. Næsten. For nu skal du høre. Mens jeg fortæller dig historien, sidder jeg i mit laboratorium. Jeg er nemlig læge og har mit eget laboratorium. Det ligger i et baghus, som vender ud til en lille gyde, der ender blindt. Går man gennem haven, kommer man over til det hus, hvor jeg bor. Det er et stort og flot hus, og det vender ud til en befærdet gade i et pænt kvarter. Men her i laboratoriet i baghuset, her arbejder jeg. Her er ikke indlagt elektricitet, det er nemlig en gammel bygning. Så jeg sidder ved mit arbejdsbord i lyset fra et enkelt stearinlys. Rundt om mig bobler og syder mine kolber og reagensglas, kan du nok høre. De blå gasflammer kaster et dystert skær over de gamle murstensvægge og over alle mine glasskabe, hvor jeg opbevarer de forskellige pulver og væsker, som jeg bruger i mit arbejde som læge. Jeg hedder Jekyll. Og når jeg fortæller dig det, så er det netop fordi de to sider i mennesker altid har interesseret mig. Den gode side og den mindre gode. Her i laboratoriet forsker jeg normalt i forskellige sygdomme og blander medicin til mine patienter. Men jeg har også tit tænkt på, om det var muligt at finde frem til en medicin, en særlig blanding, som kunne få den mindre gode side frem i et menneske. Ja, og så en, der kunne fremkalde den gode side. Tænk, hvis man bare ved at drikke en bestemt væske, kunne være to forskellige personer. Hvis man kunne forvandle sig til et menneske, som ikke var så rar, og så bagefter tage en slurk af en anden væske, så man blev til en rar og venlig person igen. Nu er det ikke, fordi jeg har lyst til at være ubehagelig. Jeg vil da helst være rar, og helst hele tiden. Ja, det vil du da også, er jeg sikker på. Men det kunne da være spændende at prøve, om man kunne forvandle sig bare én gang, og bare for sjov. Ikke? Nå, men uden at fortælle det til nogen, så har jeg i flere år eksperimenteret med forskellige mediciner her i laboratoriet, for at prøve at finde frem til den bestemte, jeg ønskede, som kunne forvandle mennesker. Selv ikke mine bedste venner, sagfører Otterson og den gamle Dr. Lanyon, som begge besøger mig meget ofte, har vidst noget som helst om, hvad jeg var i færd med. For tænk, hvis det mislykkedes, så ville de sikkert ryste på hovedet af mig. Og hvis nu det lykkedes, så var jeg også klar over, at en sådan medicin kunne være meget farlig. I lang tid har jeg derfor passet mit arbejde som læge om dagen, og først når mine tjenestefolk var gået til ro, har jeg listet mig gennem baghaven og låst mig ind i laboratoriet i den gamle bygning, hvor jeg så til gengæld har arbejdet til langt ud på natten. Gennem mange nætter har jeg stået bøjet over mine reagensglas og kolber for at finde frem til den blanding, som skulle forvandle et elskværdigt og behageligt menneske til en styg og hæslig person. Mange gange er en hel nats eksperimenter mislykkedes, og så har jeg måttet hælde medicinen ud igen og begynde forfra. Men endelig en nat for nylig skete der noget. Over en gasflamme opvarmede jeg en væske, jeg havde blandet. Da den var lige ved at komme i kog, tilsatte jeg en lille smule af et særligt pulver
som apotekeren havde skaffet til mig. Pludselig syede væsken og skiftede farve. Den blev dybt rød, og en stærk lugt steg op i mine næsebor. Havde man endelig opfundet den medicin, jeg søgte? Hvordan skulle jeg undersøge, om den virkede? Skulle jeg mon selv? Jeg så på den røde væske. Det kunne være farligt, men jeg måtte se, om min drøm var gået i opfyldelse. Jeg hældte væsken over i et glas, satte det for munden og drak. Der gik et øjeblik. Så blev jeg pludselig utilpas. Jeg satte mig ned på en stol, og det føltes som om hele lokalet snurrede rundt for mine øjne. Så kunne jeg mærke, hvordan der var et eller andet i mig, som forandrede sig. Jeg rejste mig og gik hen til et stort spejl, som hang på væggen. I spejlet så jeg slet ikke mig selv. Jeg så, hvordan jeg langsomt blev til et andet væsen. Mit hår ændrede sig og ligesom klæbede sig til hovedet. Mit ansigt blev mere rynket. Mine øjenbryn blev større og voksede sammen. Mine øjne var ikke længere venlige. Mit højre øje blev ligesom større end det venstre. Mere stikkende og ubehagelig. Og min mund blev større. Og mine tænder mere uhyggelige. Min ryg krummede sig sammen, og mine hænder blev store og grove. Foran mig i spejlet så jeg pludselig et helt andet menneske. En grim og uhyggelig mand. Så kunne jeg mærke inden i mig, at jeg ikke bare så ubehagelig ud. Jeg fik også pludselig en underlig lyst til at være ubehagelig og til at gøre andre fortræd. Jeg hørte et kirkeur slå. Klokken var ikke mere end 3 om natten. Der var endnu nogle timer, til det blev lyst. Jeg tog frakker og hat på, greb min stok og gik ned ad trappen til en bagdør, som førte fra laboratoriet og ud i gyden. Jeg brugte næsten aldrig den dør, så låsen var rusten. Jeg drejede med besvær nøglen om, åbnede døren og kiggede forsigtigt ud. Der var ingen at se. Gyden lå bælmørk. Det var en kold nat, og månen var gemt bag tunge, sorte skyer. Jeg låste efter mig og gik med raske skridt ud af gyden. Den stødte ud til en mindre gade, som lå helt øde. Gadelygterne kastede et mat skær over brostenene. Bag alle vinduer var lysene slukket og gardinerne trukket for. Den eneste lyd, jeg hørte, var mine egne fodtrin på det brolagte fortov. Jeg styrede hen mod en bred gade med træer i begge sider og høje gamle huse. Så fik jeg pludselig øje på en skygge, der bevægede sig mellem træerne over på det modsatte fortov. Skyggen lod til at komme denne vej. Da den kom nærmere, så jeg, at det var en ung kvinde med en kurv under armen. Hun havde en slidt kjole på og bar et sjal over skulderen. Hun gik rask til, som om hun havde travlt med at komme væk fra det øde og uhyggelige kvarter. Jeg følte igen denne underlige trang til at gøre fortræd. Jeg listede mig over gaden og gemte mig bag et af træerne. Hun ville passere lige forbi mig i løbet af et øjeblik. Jeg stod skjult i mørket bag træstammen og ventede. Jeg hørte hendes fodtrin nærme sig og knyttede hånden om min tykke egetræstok. I næste nu gik hun forbi mig, og jeg skulle lige til at... Men så smuttede jeg i stedet ud fra mørket og gik lydløst efter hende. Jeg kunne se, at hun stadig skyndte sig, men pludselig standsede hun helt op og lyttede. Havde hun alligevel hørt mig? Hun vendte sig om. Hurtigt sprang jeg ind bag et træ. Så satte hun i løb. Jeg sprang ud fra mit skjul og satte efter hende.